Jeg hedder Louise, og i dag skal vi lave lidt yoga for skulder og nakke og den øverste del af ryggen. Så det er rigtig godt, hvis du for eksempel går rundt og har sådan lidt foroverbøjet stilling. Måske har du nogle spændinger, der irriterer. Måske har du bare lidt stramhed i skulderledene. Måske sidder man og arbejder lidt for meget ved kontoret uden at få strukket ud. Der kan være mange grunde til det, men det her det er i hvert fald for skulder. Vi skal bruge en strop. Og den skal være cirka strammet ind, så den kan være i, så dine arme, hænder kan være i skulderbreddes afstand fra hinanden. Hvis du har ekstra stramhed i skuldrene, så kan det godt være, at vi skal have den lidt bredere. Jeg har bare taget et af min mands bælter. Det kan være hvad som helst. Et bælte fra en morgenkåbe, en hundesnor, altså hvad ved jeg. Hvad du nogle gange kan få til at bruge. Jeg har bare brug for sådan en strop her. Så det kan du lige løbe ud og finde, og måske eventuelt lige pause den her video. Og så fortsætter vi. Så i dag begynder vi på alle fire. Så du kan lige komme op på alle fire. Tabletop stilling her. Vi har hoften over knæ og skulder over håndled. Og så starter vi bare lige med at tage et par cat and cow. Så vi tager en dyb indånding her, hvor vi er. Og så på udåndingen lader vi halebindet trække nedad mod lægmusklerne, og så kigger vi ned igennem armene ind imod navlen. Så vi bøjer hele vores rygsøjle opad. Indånding, lad maven falde ned mod måtten, og lad numsen og hovedet søge op imod loftet. Og så på udåndingen gør vi det samme igen. Vi krummer ryggen, kigger ned og ind mod navlen. Indånding. Lad maven droppe ned mod munden. Svejer. Udånding, vi krummer. Og indånding, vi svejer. Og på den næste udånding kommer vi tilbage til midten. Tilbage til vores neutrale stilling. Så tager vi højre ben ud bagved. Sørg for, at tæerne er underdrejet. Og vi strækker virkelig det ben ud bagved. Det er godt aktiveret, men vi sørger for, at vi beholder vores hofte over knæet på det venstre ben. Så tager vi den venstre hånd, og lige så stille kravler den lidt frem her på måtten. Så vi kan virkelig mærke, hvordan den venstre arm trækker fremad, og højre fod, hæl, trækker bagud. Så sørger vi for, at navlen er trukket ind mod rygsøjlen. Halebenet trækker nedad, så vi får aktiveret vores mave. Så tager vi en enøjning, og lige så stille, uden at ændre noget ved den her hele vores stilling her i midten af kroppen, så løfter vi venstre arm op og højre ben op. Indånding. Og så på udåndingen tager vi tilbage ned til vores tabletop. Så gør vi det samme på den venstre side. Venstre ben kommer bagud, højre arm kravler frem. Sørg for at mærke efter, om vi har aktiveret vores mave. Tager vi en indånding, løfter op, sørg for alt forbliver som det er. Og udånding tilbage ned. Tager vi lige to gange mere, en lille smule hurtigere. Indånding, vi løfter op. Udånding ned. Indånding, skifter side, kommer op. Og udånding ned. Sidste gang. Højre ben, venstre arm, frem og tilbage. Navlen til rygsøjlen. Udånding ned. Indånding, venstre ben, højre arm. Frem og tilbage. Og udånding ned. Godt. Rigtig fint. Så tager vi højre arm og rækker den hele vejen op imod loftet. Faktisk den højre albue peger op imod loftet. Og hvis det så føles behageligt, så kan man fuldstændig udstrække den højre arm. På en udånding tager vi højre arm ned imellem venstre knæ og venstre arm her. Og hele vejen ned på munden. Og det kan være, at det er bare her, du skal ligge og lige trække vejret lidt. Hvis du har lidt mere plads, så kan du eventuelt tage den venstre hånd og placere den her på den nedre del, på den nederste del af ryggen og trække vejret her. Vi kan udstrække den venstre hånd hele vejen op og måske tage den op og over hovedet. Og så trækker vi vejret hele vejen ned i maven.
tager vi venstre hånd tilbage. Ned under ved siden af hovedet her. Tag en dyb indånding. Og så på udånding presser vi ned igennem venstre hånd. Og kommer tilbage til vores firkant. Tilbage til vores tabletop. Skal lige rette mig lidt ind her, så jeg har skulder over håndled og hofte over knæ. Gør vi det samme til den anden side. Indånding venstre arm. Først til vi gerne føles behageligt med albuen. Og derefter kan vi udstrække hele armen. Og udånding. Venstre hånd kommer ned imellem højre knæ og højre arm. Hele vejen ned på måtten. Så ser vi, hvor vi er. Kan vi få den højre hånd op på den nederste del af ryggen. Hele vejen op og måske over. Bare mærk efter, hvor du er. Og hvad der føles godt i dine skuldre. Og træk vejret. Hvor end du er, hvilken modifikation du har valgt, så bare træk vejret. Dyb indånding, bringer den højre hånd tilbage ved siden af hovedet, og så på udånding kommer vi tilbage op på alle fire. Godt. Så tager vi armene frem, lidt længere frem, men vi beholder hoften over knæ. Og når vi så har fået dem dertil, hvor vi føler, at det er okay, så tager vi en dyb indånding. Og så på udånding lader vi brystkassen falde ned imod måtten. Og du finder meget hurtigt ud af, hvor du er, og det kan være, at du har en blok eller en pude, eller et eller andet, som du behageligt kan have, så du måske kan hvile dit hoved på og lade brystkassen falde ned. Og husk at trække vejret. Indånding op. Udånding ned. Og sidste gang. Indånding op.
tager vi hænderne ned under skuldrene. Indånding, vi løfter op i en lille cobra, skuldrene ruller tilbage, albuerne ind til siden, presser godt ned i måtten gennem toppen af ryggen. Undskyld, mellem toppen af fødderne. Indånding. Indånding, lille cobra, skuldrene rullet tilbage, albuerne ind til siden. Vi presser ned igennem fodryggen, ned i måtten. Og på en udånding, underdrejer vi tæerne, presser tilbage, når vi tilbage mod hælene, hele vejen tilbage. Og her tager vi lige en dyb indånding, pres tilbage. Og så på udånding kommer vi hele vejen op til vores downward facing dog. Så hvis der er noget stramhed i skuldrene, så kan hovedet nemt komme til at komme fremover på den her måde. Så bøj i knæene, så vi får skabt noget plads, så vi kan få hovedet ned imellem overarmene. Tag en dyb indånding her, og udånding igennem munden. Dyb indånding, kom frem til planke. Udånding, knæene kommer ned på måtten. Brystkasse og hage følger efter albuerne ind til siden. Knæene presser væk fra kroppen, indånding lille cobra. Udånding, underdrej tæerne, presser nosen tilbage mod hælene, kom op downward facing dog. Super, så tager vi en indånding. Og udånding, tager en lille god gang hele vejen op til toppen af måtten. Bare høj i knæene, indtil vi kommer hele vejen op til hænderne. Tager vi en indånding halvvejs op. Rygsøjlen er strækt. Udånding. Hele vejen ned. Indånding, halvvejs op, lige ryg. Og udånding ned. Indånding kommer hele vejen op. Indånding, halvvejs op. Og udånding ned. Kommer vi hele vejen op til stående. Presser ned igennem fodsålerne, samtidig med at vi strækker armene op over hovedet, samler hænderne, og på en udånding kommer de ned foran hjertet. Så står vi her i mountain pose. Vi presser ned igennem fodsålerne, skuldrene er rullet tilbage, halebenet presser ned imod hælene. Så tager vi armene op til kaktusarme igen. Sørg for, at vi har en god neutral hofteskål, så vi ikke kommer til at stå og skyde lumsen ud, eller vi står og synker sammen. Tager vi en indånding, åbner op i brystkassen. Lad skulderbladene komme sammen på ryggen så godt som du kan. Og så på en udånding, så lukker vi sammen. Indånding, åbner. Kig op en lille smule, og udånding, vi lukker. Det er nærmest cat and cow, men hvor vi står op. Indånding, åbner. Og udånding, luk. Indånding, vi åbner, og udånding, armene kommer ned på siden tilbage til mountain pose. Så tager vi igen, vi skal bruge vores krop igen. Hvis du har plads, så kan du flette fingrene sammen om på ryggen. Og skuldrene tilbage. Hvis der ikke er plads, så bruger vi vores krop. Og vi tager simpelthen fat i skroppen, jeg ved ikke, om du kan se, som om at vi skal til at flette fingrene. Men fingrene når ikke, så vi tager fat her. Ja, jeg holder fast med tommelfingeren, og så vender jeg hænderne, så håndfladerne vender ind mod hinanden. Got it? Så tager vi en dyb indånding og ruller skuldrene tilbage. Får forlænget op igennem hovedet hele vejen ned til halebenet. Så tager vi en udånding, og så lader vi armene komme op så højt, som det nu engang kan lade sig gøre, samtidig med at vi ruller hele vejen ned, bøj i knæene, og lad hovedet og armene falde ned. Bare lad tyngdekraften gøre sit arbejde her. Du kan godt holde helt fast om stroppen, hvis det ikke går kun med tommelfingrene. Indånding, halvvejs op. Udånding ned. Indånding, halvvejs op.
hæng tungt her. Du kan sveje en lille smule fra side til side. Få løsnet lidt op i skuldrene og nakken. Dejligt. Så har vi en indånding, kommer halvvejs op. Ryggen er strækt, ryggen er lige. Og så på udånding planter vi ned igennem hænderne og træder tilbage til vores planke. Her fra planken så tager vi højre knæ og planter ned på måtten. Så tager vi højre læg, svinger ud til siden og åbner op til en sideplanke. Indånding med venstre hånd kommer hele vejen op. Udånding, store cirkler med venstre arm. Følg hånden med blikket. Indånding op og udånding ned. Indånding op og udånding ned. Sidste gang. Indånding op. Udånding hele vejen ned. Og på den næste indånding, så bliver vi op med armen. Tag en udånding her. Indånding. Vi løfter op i det venstre ben og bringer det hele vejen op til toppen af måtten. Vi kan godt hjælpe til med hånden. Og så svinger vi lige den højre læg tilbage ind på plads. Indånding. Armene kommer op over hovedet. Fingrene, armene vender vi, så de vender bagud. Og så kan vi måske løfte lidt op i brystkassen. Hvis det ikke går, så bliver du bare her. Dyb indånding. Og udånding. Sørg for, at vi er godt aktiveret i maven. Vi har navlen mod rygsøjlen. Indånding. Og udånding. Vi vender hænderne og tager begge hænder ned på hver sin side af venstre fod. Indånding. Strækker ud igennem højre ben. Træder tilbage til planke. Udånding. Venstre knæ kommer ned på måtten. Venstre læg svinger ud til siden. Indånding. Sideplanke. Udånding. Højre hånd. Store cirkler hele vejen ned. Indånding hele vejen op. Stræk op og stræk over. Udånding. Hele vejen ned. Indånding. Hele vejen op. Sidste runde. Udånding hele vejen ned. Og indånding hele vejen op. Udånding ned. Og på den næste indånding, så bliver vi oppe. Indånding op til en udånding. Indånding, vi løfter op igennem højre ben. Bringer det hele vejen op til toppen af måtten. Svinger venstre læg tilbage. Indånding, armene kommer hele vejen op. Vender håndfladerne, så de vender bagud. Indånding, hvis det går, så løft op i brystkassen. Udånding. Indånding. Udånding. Sidste gang. Indånding. Og udånding vender hænderne, så de vender. Håndfladerne vender fremad. Og bringer den hele vejen ned på hver sin side af den højre fod. Indånding. Vi løfter op igennem venstre knæ og træder tilbage med højre til planke. Og så på en udånding tager vi knæene ned på måtten og bringer numsen hele vejen tilbage, så vi kommer til at sidde på hælene. Og det kan godt være, at det ikke er særlig behageligt for dig at sidde på hælene. Så man kan bruge en pude. Man kan sidde lige på en pude. Prop det her ind imellem. Det er allerede rimelig behageligt. Men hvis det ikke er behageligt for dig, du kan også sidde på en blok. Hvis du har sådan en yogablok, så kan du sidde på den, og så rent faktisk sidde på blokken. Så er der ikke så meget pres i knæet. Men hvis det slet ikke fungerer, så bare sæt dig i en behagelig siddende stilling. Så skal vi bruge vores strop igen, så have den parat. Tager vi armene ud til hver sin side. Strækker ud igennem armene. Stræk så godt du kan. Virkelig stræk ud, så vi virkelig får aktiveret musklerne her nede under armhulerne. Så vender vi håndfladerne op, så de peger op mod loftet. Tag en dyb indånding. Armene kommer op over hovedet. Så bøjer vi i den højre albue. Placerer venstre hånd på den højre albue. Tag en dyb indånding. Vi forlænger op igennem hovedet. Og så på udånding. Blidt pres. Presser vi blidt den højre albue over mod den venstre side. Så vi får strukket ud hele den yderste del af skulderen her. Og så trækker vi vejret. Du kan blidt presse bagud igennem baghovedet. Så vi ikke kommer til at sidde og bukke fremover. Men prøver at skabe lidt plads derom bag på den øverste del af ryggen, ikke? Og bare blive ved med at fokusere på vejretrækning. Vejretrækning skal helst være med os hele vejen igennem, så vi ikke holder vejret. Så tager vi en dyb indånding. Begge arme kommer op over hovedet.
Udånding, vi bøjer i venstre albue, placerer højre hånd på ydersiden af venstre albue, tag en dyb indånding, forlænger op igennem hovedet og udånding. Presser over mod den højre side af det. Når jeg siger forlæng op igennem hovedet, så mener jeg jo, at det er ligesom om, at vi bliver trukket op fra toppen af hovedet, som gør, at hele rygsøjlen bliver forlænget. Vi skaber plads. Og det er meget det, vi gør i yoga, det er, at vi skaber plads inde i kroppen, så energien kan løbe frit, og så får vi det bare meget bedre. Tag en dyb indånding, begge arme kommer op over hovedet, så åbner vi dem op ud, og så giver vi lige os selv et kæmpe knus. Jeg har så venstre over højre her. Dyb indånding, åbner op, og så tager vi det omvendt. Højre over venstre. Godt. Skal vi gøre det samme igen, men så ser vi, om vi kan få fat i den anden hånd. Så nu vender jeg mig lige op. Vi tager armene ud til siden, strækker ud igennem armene her. Åbner op, håndfladerne op imod loftet. Indånding, armene kommer op. Bøjer jeg i den venstre albue, fordi der har jeg altså lige strømmen. Du kan bare bøje den albue, du har strømmen i. Og så lader jeg strømmen hænge ned langs ryggen. Så tager jeg den højre hånd ned langs den nederste del af ryggen, og så ser jeg, om jeg kan få fat i strømmen. Og jeg sørger for at have vejrtrækningen med hele vejen igennem. Vi behøver ikke at skynde os. Blidt forsøger vi at lige så stille kravle de to fingre, de to hænder, tættere mod hinanden. Og når du så har fundet det punkt, hvor du føler, at nu er det nok, skal ikke gå mere, så sidder du stille her og trækker vejret. Og igen, så er det meget vigtigt, at vi ikke kommer til at sidde og bøje forover, fordi det er ligesom det, vi prøver på at gøre det modsatte af. Så vi prøver på at åbne op, samtidig at vi ikke kommer til at give slip for vores maveforbindelse. Vi holder fast i maven, men forsøger at åbne op i den øverste del af ryggen. Så igen, baghovedet kan blive presset tilbage imod den venstre albue, eller den albue, som du nu engang har op. Dybe vejrtrækninger. Hele vejen ned og hele vejen ud. Godt. Lige så forsigtigt giver vi slip med den højre hånd. Lad den komme ned på plads, ned ved siden. Og så bringer vi den anden hånd ned ved siden. Og så bytter vi, så vi tager jeg tager min strop over i den højre hånd, armene ud til siden, virkelig strammer an, ud til hver sin side, håndfladerne. Håndfladerne vender op imod loftet, indånding op, udånding bøjer ned gennem højre albue, bringer den venstre arm hele vejen ned for fat i stroppen. Indånding, jeg forlænger op igennem hovedet, laver plads. Og så udånding, så finder jeg det sted, hvor jeg nogle gange kan sidde behageligt. Det kan være, at du er så åben i din skulder, at du rent faktisk kan nå en finger. Måske kan du rent faktisk få et greb. Og det kan være, at du ikke får et greb i dag, men det kan være, hvis du gør det her flow et par gange, at du så til sidst faktisk får et greb. Og så behøver du faktisk ikke strømme længere. Og så sidder du bare der og trækker vejret. Men lige meget hvor du er, så skal du bare vide, at det er lige præcis der, hvor du skal være lige nu. Og med tid, hvis du bliver ved med at prøve at åbne op i dine skuldre, så skal du nok komme tættere og tættere på et greb. Og hvis du ikke får et greb, så er det også okay. Bare bliv ved med at trække vejret, så for at presse tilbage gennem baghovedet. Dyb indånding. Og udånding lige så stille, de slæbler armene, kommer hele vejen ned, så bringer vi dem lige fremover. Så tager jeg højre hånd ned under venstre, og så tager vi lige en lille counter pose, som hedder modsætningsstilling. Og det her det er så eagle arms, så vi sørger for, at vi kan have håndflade mod håndflade, eller ja, håndryg mod håndryg, eller håndflade mod håndflade. Indånding, armene kommer op, og udånding, hovedet kommer ned, og så sidder vi lige her og trækker vejret. Et par gange. Indånding åbner op. Og udånding, så gør vi det modsatte. Så jeg har venstre under højre. Og så finder jeg ud af, hvor ligger jeg. Håndryg mod håndryg.
eller håndflade mod håndflade. Indånding, armene bevæger sig opad, og hovedet bevæger sig nedad. Pas på, at I ikke har skuldrene højt op, skuldrene væk fra ørerne. Det skal helst være en god, med, godt med plads i nakken, så du kan bevæge dit hoved uden problemer. Indånding, armene kommer ud til siden, og udånding, så bringer vi dem bare ned på måtten, og så træder vi tilbage til en planke, dyb indånding, udånding, downward facing dog. Så tager vi et hop op til toppen af måtten og kommer ned i en siddende stilling, men hvis du ikke har lyst til det, så kan du bare gå op og sætte dig ned. Hvis du har lyst til at hoppe, så bøjer vi knæene, løfter, hælene, tager en dyb indånding, og så på udånding giver vi et lille skub, og så kommer vi op til siden. Det er ikke så slemt. Så bringer vi fødderne ud, langt ud foran os. Fjerner lige det ekstra hud her, skiller numseballerne fra hinanden. Indånding. Armene kommer op over hovedet. Og udånding. Tag en lille forward fold. Bare find ud af, hvor du er. Vi kan bøje knæene. Ikke noget problem. Vi kan sidde her. Træk vejret. Indånding, kom halvvejs op, og udånding hele vejen op. Så bringer vi knæene ind mod kroppen, tag en dyb indånding, lille boat pose. Udånding ned, indånding op, og udånding ned. Indånding op, og så tager vi fat under knæene, udånding, ruller hele vejen ned på måtten. Så tager vi lige og bringer knæene ind mod maven og ruller fra side til side. Og så tager vi igen fødderne ned på måtten. Knæene er bøjet. Så placerer vi højre knæ over venstre. Løfter op i hofterne, placerer dem over mod højre side. Og så lader vi bare knæene droppe ned over mod den venstre side. Armene kommer ud til hver sin side og kig over mod højre, hvis det føles rigtigt i din nakke. Prøv at se, om du kan få begge skulderbladene ned mod måtten. Og træk vejret hele vejen ned i maven. Og mærk, hvordan rygsøjlen bliver forlænget, roteret. Der bliver skabt noget plads. Og ved hjælp af din vejrtrækning, kan du gøre det endnu mere. Træk vejret ind i alle de steder, hvor der er stramt. Indånding, vi løfter knæene tilbage til midten, for hofterne tilbage til midten også. Så skifter vi flætningen af benene, så venstre ben er over højre, indånding, vi flytter hofterne over mod venstre side, og udånding, benene falder ned over mod højre. Så hvis jeg bare forlænger herfra, så har jeg jo ikke mit skulderblad ned på måtten. Så jeg løfter mig lige lidt op, og ser om jeg kan få det her skulderblad, det venstre skulderblad, længere ned mod måtten. Og så forlænger jeg armen ud herfra. Kig op eller over mod den anden side, men nu har jeg en knold her, som gør det en lille smule besværligt, så jeg kigger bare lige op. Skal altid tage hensyn til sin knold. Eller tage den ud. Så har vi en dyb indånding. Bringer knæene tilbage på midten. Bringer hofterne tilbage på midten. Og så tager vi en dyb indånding. Tager knæene ind og udånding. Rigtig fint. Så hvis du har en pude nu. En stor pude eller et tæppe. Så tag den lige. Og placer den under din skulderblade. Så du ligesom kan smelte ned over den og få åbnet op i den der øverste del af ryggen. Og så lad halebenet trække ned under, og lad benene strække ud. Armene ud til siden. Og så lig her og træk vejret. Så bag benene. Bare lad fødderne floppe ud til hver sin side. Og så træk vejret ind i hele den øverste del af din krop. Ind i brystkassen. Ind i maven. Du kan få din vejrtrækning hele vejen ned i hofterne. Så gør det. Og så lig her i nogle sekunder, nogle minutter. Hvor lang tid du føler det rigtigt for dig. Og bare træk vejret. Så du kan bare blive liggende lige så længe du har behov for. Jeg ruller lige over på min højre side her og kommer lige så stille op. Jeg håber du har nydt den her skulderforløsning, det er altid dejligt. Vi holder utrolig meget spænding i skulder og nakke. Så det er altid en god idé
og give det lidt opmærksomhed. Jeg ønsker dig en rigtig dejlig dag, og så håber jeg, at vi ses igen. Namaste.